Har du brug for et stort skab, hvor du har mulighed for at indfryse selv store eller lange madvarer, så skal du måske overveje det her fryseskab. Der er masser af plads, og så får du samtidig et skab, som vil passe rigtig godt på det, du har sat i det. Det er udstyret med no frost og med sensorer, som modvirker temperaturændringer. Alt det samtidig med, at det er meget energibesparende, men vær dog opmærksom på, at skabet er 70 cm i bredden. Som det ses, er fryseskabet i hvidt med et godt langt håndtag i stål i venstre side af skabet. Det er højrehængt fra fabrikken, men du har selvfølgelig mulighed for at vende døren, hvis det er det, du ønsker. Fryseskabet har en kapacitet på hele 360 liter, som svarer til ca. 24 indkøbsposer med mad. Så der er masser af plads til selv dig, som køber stort ind en gang imellem. Fryseskabet ligger i bedste energiklasse A++++. Det måler 191 cm i højden, 70 cm i bredden og 78 cm i dybden. Målene er lidt over standarden, så vær især opmærksom på bredden og dybden. Så husk for en sikkerheds skyld at tjekke efter, om skabet passer hjemme hos dig, der hvor du ønsker, at det skal stå. Læg også især mærke til, at skabslågen stort set flugter med siden af skabet, så er det muligt at placere skabet helt op ad en væg og stadig have fuldt udtræk af alle skufferne. Når man åbner op, kan man i toppen se den elektroniske temperaturstyring. Den giver dig den fordel, at du ret præcis kan styre, hvor koldt der er i skabet. Det er også her, at du kan slå superfrys til, så du hurtigt kan fryse madvarerne ned, hvis du har været ude og købe stort ind. Det er udstyret med en no frost, som sikrer en automatisk afrimning. Funktionen sikrer, at det lave energiforbrug i skabet bevares, men det giver dig også den fordel, at den frosne mad holder sig frisk i endnu længere tid. Skabet har i alt 3 hylder øverst og 5 skuffer nedenunder. Øverste skuffe er med en manuel isterningemaskine, og når den er fyldt op, går der ikke ret lang tid, før du har 20 isterninger klar. Den ene af skufferne er en såkaldt big box, som kan rumme selv ret store madvarer, f.eks. kalkuner eller dyrekøller osv. Derudover har du også mulighed for at tage hylderne mellem skufferne ud, så selv store elementer kan indfryses. Så uanset størrelse og form, burde der faktisk være mulighed for at få frosset maden ned. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig på telefonen.